IF Lundbjerg, I taber i dag til Nordmakedonien med 70-73. Hvordan oplevede du kampen i dag? Men rodet kamp fra vores side af. Man blev selvfølgelig nødt til at give kudos til dem, fordi de endte med at vinde. Og det var et meget, meget svært skud af Neno. Nogle gange så bliver du bare nødt til at leve med de skud. Går den i, så vinder de, brænder de, så spiller vi over tid. Jeg har muligheden for at vinde kampen. Jeg tror, at den går i. Men vi brænder, og så ender de med at score på sådan en. Der er ikke så meget at gøre ved det. Nogle gange så vinder man, nogle gange så taber man. Jeg synes helt sikkert, at vores energi i anden halvleg skiftede markant fra første. Og det er altså dels også min skyld som lederen af det her hold, at vi ikke sørgede for, at vi var klar nok fra start af. Jeg synes, at jeg vil gerne give kæmpe shout-out til Sylvester Berg og Sarko Jukic for at, bare for deres input. De havde en masse energi, rigtig, rigtig mange gode rebounds, var med til at sørge for, at vi pressede dem endnu mere defensivt, fik flere stops, og det er præcis det, vi har brug for mod Norge. Og så må vi bare komme stærkere ud med mere fokus. Jeg personligt har også nogle ting, som jeg kan ændre, og fordi det kommer til at nogenlunde blive den samme kamp, kunne jeg forestille mig, i forhold til deres fokus, Norges fokus. Og det er jo, hvad det er. Men uanset hvad, så bliver vi nødt til at finde ud af en måde at hive en sejr hjem. Dagens kamp var jo din første landskamp tilbage på landsholdet siden 2020. Hvordan er det at være tilbage på landsholdet? Det er utroligt fedt, og jeg vil gerne takke alle de mennesker, alle de fans, som kom ud for at så og se os spille. Jeg har savnet det. Alle, der kender mig, ved, at det betyder utrolig meget for mig at repræsentere mit land. Og jeg går meget op i det. Og fremme dansk basket, så det var rigtig, rigtig fedt. En god kulisse i dag, virkelig fed energi. Selvfølgelig bare super ærgerligt, at vi ender med at tabe, men som jeg sagde, det gør man nogle gange. Og bliver vi nødt til at tage ved lære af det, og det skal vi 100% nok gøre mod Norge. Og som du selv siger, så er det jo noget, det at repræsentere Danmark er noget, der betyder rigtig meget for dig. Hvad er det, giver dig, når du kommer ind i sådan en hal her med en masse fans, der hæpper på dig? Hvad giver det dig som spiller? Det motiverer mig, og så fortæller det mig, at det, jeg gør, det på en eller anden måde. Altså, selvfølgelig er det, jeg gør, at jeg gør noget rigtigt. Men også bare, at jeg kan mærke, at det opløfter alle mennesker, alle de unge fans. Jeg vil jo gerne være på en eller anden måde hjælpe med at inspirere de kommende generationer til at samle en basketball op, finde glæde en person ved at spille basket. Og så håber jeg selvfølgelig også, at der kommer andre folk, der kommer flere spillere op på højere niveau og sådan nogle ting, så resten af omverdenen kan begynde at tage os endnu mere seriøst, end hvad de allerede er begyndt på. Så det giver mig helt sikkert mere motivation. Og på søndag, der venter Norge. Hvad skal du gøre i den her kamp for Danmark? Jeg skal dominere. Nej, det skal jeg, men det skal vi som hold. Nu har vi slået dem 2 gange, vi har spillet mod dem, så det vil være lidt underligt, hvis vi taber nu her, hvor jeg er med. Men uanset, det har ikke noget med det at gøre. Vores fokus kommer til at ændre sig markant, som jeg sagde før. Der er en masse ting, vi kan ændre på. Vi kommer til at se noget film af vores fejltagelser i dag, og prøve også at forvente, hvilke justeringer, som Norge måske har mod os. Men i sidste ende, så skal vi ud og vinde kampen. Tak for det.